Er der liv på? Super. Jeg har lige modtaget min nye bog, så nu vil jeg åbne den. Jeg synes det ser lidt tyndere ud, end jeg har regnet med. Det skulle jo være 360 sider. Ja. Så pakker godt ind. Jeg håber, der er batteri nok på, mens jeg åbner. Det pakker rigtig godt ind. Ja. Så. Den ser alligevel lidt tyk ud. Hvad ser I så? Den ser sådan her ud. Meget pænt. Det glæder jeg mig til at kigge lidt i. Se om den er, som den skal være. Sejt nok. Fedt. Det glæder jeg mig til at læse.